Godmorgen, herr direktør. Godmorgen, herr. Godmorgen, Morris. Aldrig drikke mere. Er der en kold øl? Et øjeblik. Godmorgen, herr direktør. Godmorgen, Morris. Ja, vi var højt oppe i går. Vi har en gæst. Hvordan ser hun ud? Det er ikke en hund, det er en ham. Marlene Brandts jaloux ægtemand. Ah, ja, den begynder at dæmre. Det bliver som morgenmad til 2, Morris. Den står parat, herr direktør. Og badet er klart om 3 minutter. Det er godt, Morris. Morris! Hele soveværelset er fyldt med vand! Jamen, kan det ikke tænkes, at der er noget i vejen med telefonen? Nå. Ja, så er der jo ikke noget at gøre. Undskyld. Max er stadig ikke kommet hjem. Nu ringer jeg til Jens. Nej, du gør ikke. Jo, jeg gør. Nej. For det gør jeg. Her er hans nummer. Det kender jeg. Hallo, ja, de tager med butleren hos direktør Jens Møller. Ja, et øjeblik. Det er fru Marlene Brandt, der ønsker at tale med sin mand. Hvorfor tager du den ikke? Det er til dig. Sluddervrøl, det er dig, der er hendes mand. Det er til dig. Hallo, Marlene. Er det Jens? Jeg har Max sidder lige ved siden af. Han blev ved med at påstå, at det er mig, du vil tale med. Jamen, det er det også. Er du ikke stadigvæk min mand? Så vidt jeg ved, blev vi aldrig skilt, og vi glemte vist at blive separeret. Marlene, jeg kommer med det samme. På gensyn. Max, hun siger, det er mig, der er hendes mand. Det var det, jeg startede med at sige for 36 timer siden. Undskyld. Gå du ud og tag dig en dukker til. Skal jeg lade vognen køre frem, herr direktør? Nej, det tager for lang tid.